Jeg hedder David Simonsen, og jeg samler fotografier. Andres fotografier. Jeg samler på familiealbums, og jeg samler på gamle portrætbilleder. Og billeder i øvrigt, som jeg finder, som jeg køber. Det er en tid nu, hvor rigtig mange millioner af billeder bliver smidt væk. De gamle papirbilleder bliver smidt væk. Familiealbums bliver smidt ud. Man vil ikke se på dem længere. Man kan enten ikke holde det ud, eller man ved ikke, hvem der er i albumet. Det har måske mistet sin betydning i en anden forstand. Og så kommer jeg og interesserer mig for dem, fordi jeg synes, de er sjove. Og nu har jeg lavet en udstilling, hvor jeg har hængt dem op. En del af dem i hvert fald. Så mange, at der hænger 501 fotografier her på de her vægge. Og de er jo hængt op i lange baner. Jeg kalder udstillingen for Davids samling billeder i lange baner. Jeg har hængt dem op landevis. Her har vi for eksempel Frankrig. Billeder fra Frankrig. Og nogle af dem er usædvanlige fra vores tid. Her ligger et dødt barn. Og hernede under sidder et ægtepar, ser hyggeligt ud. Vi har nogle soldater, der er på vej i 1. verdenskrig. De er formentlig døde et par timer efter billedet er blevet taget som kanonføde. Og så har vi jo alle mulige andre billeder. Og nogle er gamle, fra 1860-70, de allerældste. Og så kører de sådan set hele vejen op til 1950'erne-60'erne. Og for de danske albumers vedkommende kommer vi helt op til 70'erne, 80'erne og 90'erne for nogens vedkommende. Der er jo en tidslig afstand i alt det her, men der er jo ikke den store menneskelige afstand. Det er jo egentlig en af mine pointer ved at hænge det her op. Det er, at vi har de samme billeder, uanset hvor på kloden vi er, og hvem der har taget dem. Om det er en rig familie med et meget fint album, så er det de samme hyggelige familiestunder, lige så snart Snapchat-kameraet kommer til, så man kan tage billeder selv. Og det er altså syret, og ret interessant, synes jeg. Prøv at komme med, jeg skal lige vise dig noget. Det her er et fotografi taget i et gammelt hus, et forladt hus i Frankrig. Huset har stået forladt i en 5-7 år. Og jeg kravlede ind af vinduet, og jeg fandt på væggen det her gruppefoto, som jeg affotograferede den 25. juli 2004 kl. 16.33. Der tog jeg det her billede. Det kan jeg jo se, fordi det er digitalt foto, så følger den slags oplysninger med. Men det var her, min samling startede. Og man kan sidde og kigge på dem, og det er jo et klassisk 1880'er billede, vil jeg gætte på, med familier og det hele. Og de har alle sammen haft en relation til det her hus. No doubt. Hvem var det? Var det onkler, tanter? Var der en, der boede i huset med på billedet? Og så startede fantasien. Det eksploderede ind i hovedet. Alt det her, det var noget, jeg ligesom begyndte at sidde og glæde mig over og leve mig ind i. Og det er det sjove ved det her, det er at sidde og kigge på billederne, og så komme med sin egen forklaring. Og næste gang, jeg kigger på det, så kan det være, at jeg er blevet klogere, så er det måske noget andet. Det er jo et slaraffenland af følelser, vi står overfor her, hvis man kigger efter. Man kan læse folks smerte og glæde og venlighed og alt muligt andet. Og en af grundene til, at man kan gøre det, er, at de ikke smiler. Man blev ikke nødvendigvis bedt om at smile. Faktisk blev man ikke bedt om at smile. Særligt i de tidlige tider, hvor man skulle sidde bumstille i et halvt eller et helt eller flere minutter, der nyttede det ikke noget, man sad og smilede, fordi det blev for anstrengt, og det blev ikke godt. Så man skulle slappe af i ansigtet, og man skulle se alvorligt ud. Og der sker noget. Når man ikke smiler, så afslører man sig selv. Og derfor skjuler vi os selv, når vi smiler på billederne. Og alle vil smile i dag. Der er faktisk en forfærdelig tendens til ikke at turde udlevere sig selv, på trods af, at vi aldrig har taget flere billeder, end vi gør i dag. Og derfor er det sjovt at læse folks liv ud af deres ansigter, når de ikke smiler. Det er meget nemmere. Her kommer lidt flere billeder. Nu sidder vi med nogle albumer. Og albumer, det er jo typisk den måde, man har organiseret sine billeder på i familier. Og her har jeg altså et godt eksempel på livet i et album. Og nu skal I bare se. Der er tre albumer, og de er fra Sverige. Og åbner man, så starter vi, det er nemlig kronologisk ordnet, så starter vi med nogle ret gamle, fine, sort-hvide billeder, som egentlig ligner de billeder, der hænger op på væggene rigtig meget. Der er udflugter, der er klassebilleder osv. Går det derudaf.
indtil på et tidspunkt, at hun bliver født. Hun er den, som har albummet. Hun var enebarn, hun fik ikke selv børn, hun er meget køn, og hun lever et godt liv. Det er der ingen tvivl om. De tager på stranden, de tager til fødselsdage hos tanter og onkler, og det hele kører derudad, og vi har jo faktisk den sjove oplevelse, bare alene ved to album, at vi er gået fra slutten af 1800-tallet til 1970'erne på to albums. Her i er der jo ikke ret mange flere billeder, end man vil tage på en almindelig udflugtsdag med et digitalt kamera i dag. Her har vi mere end et halvt liv. Det går videre, og de er ude at besøge. Nu begynder hendes veninder at dø. Der er flere billeder af nyanlagte grave. Vi ser hende beskæftige sig mere og mere med blomster, med buskene, med haven, går rundt i naturen, og til sidst så dør hun. Og hvad gør familien? De lægger et billede af kisten ind i fotoalbummet. Punktum. Her slutter hendes liv. Men det her, det rørte ved mig, og det er jo også fordi, det er en kvinde, der har levet i min tid. Altså, det er jo dødsangsten, der titter frem, når man læser andre folks liv på den måde. Og dødsangsten, det er jo noget, der driver os. Og det er måske også det, der driver mig til at samle alle de her billeder. Det er jo ønsket om at blive husket. Fordi hvor mange kan huske navnene på vores oldeforældre? Få. 10 oldeforældre. Endnu færre. Og det er måske altså bare 100 år siden, at de var der. Så vi har en kort hukommelse. Vi forsøger at forstærke med fotografier. Men man skal altså ikke tro, at fordi at man bliver fotograferet, at man også bliver husket. Jeg kan ikke se, hvem de er. Jeg kan gætte, og jeg kan lege med tanken. Og her står en jæger, og her har vi et bondehus, og her har vi en stor rig familie osv. Det er på det niveau, jeg kan bevæge mig. Men de er ikke blevet husket. De er glemt. Gå hjem og begynd at samle, fordi det skal jo reddes det her.